mennesker gik ind i hvert sit rum for en stund, de skulle svare på spørgsmål som... Hvilken farve vil du vurdere trætheden har? Den er mørkegrøn. Hvordan smager trætheden? Den smager af støv. Hvor gammel vil du påstå, at støv kan blive? Det ved jeg ikke. Du kan huske samtalerne klokken 3:30 om natten. Folk sagde, holocaust skete ikke. Månelandingen var fiktion. Krigende propaganda. Klimaforandringer er et matriarkalsk opspil i et forsøg på at få magt, fordi kvinders lidelse er den samme som naturens lidelse. Du hørte folk tale om overbefolkning, teknologisk udryddelse af befolkningsgrupper, påsatte ildebrande i regnskoven, dronekrig og hvordan det måtte være at slå et andet menneske ihjel via et ægte tryk på en knap. Hvis man går helt tilbage til de her store verdensreligioner, så har man tekster som Johannes Åbenbaring, eller altså, hvis man går endnu længere tilbage, Ragnarok i vikingernes mytologi. Mm. Altså det ligger fuldstændig i vores DNA at forestille os, at verden den skal forsvinde. Du lå slet ikke i din lejlighed, du turde ikke komme ud, du havde paranoia ved hver en lyd ud i opgangen. Du åd konserveståse efter konserveståse, mens de rent flød fra dig. Du havde paranoia hver gang, der kom en lyd ud i opgangen, indtil din mor en dag lå sig ind og fandt dig siddende hultende på gulvet. Vi er med til snigpremiere på Momentums nyeste forestilling, Apokalypse. En forestilling, der er den sidste af tre nyskrevne stykker dramatik hos Momentum, der i denne sæson har fået overskriften Under gangen. Vi lærer meget hurtigt fra vi vokser op, at et liv har en slutning, og vi har alle sammen en eller anden forestilling om, at på et eller andet tidspunkt, så vil verden også slutte. Og fordi der er rigtig mange ting, kan man sige, rent politisk i dag. Nu tænker jeg på klima, jeg taler om verdenskrig, jeg taler om kunstig intelligens, forurening. Der er så mange ting. Lige nu sidder vi midt i den her udbrud af den her coronavirus, der kan komme efter os alle sammen. Der er så mange ting, der truer mennesket. Og jeg tror, det er en helt grundlæggende ting, at mennesket er bange for at miste dets fundament, at miste vores verden. Og det, vi har prøvet at lave her på teateret, har jo været en trilogi, der handler om det her med jordens undergang. Og jeg synes meget hurtigt, man har fundet ud af, at når mennesket taler om jordens undergang, så taler vi lige så meget om frygten for vores egen individuelle, personlige undergang. At det store fundament i hele verden bliver revet væk, men også at det nære, ens familie, dem man elsker, skal forsvinde fra en. Du kan huske, at du ikke troede, det ville ske, men at det skete. Du kan huske tiden efter. Foråret kom lidt før det plejede. Sommeren meget varmere end den plejede. Et fra Stalin til Angela Merkel og myten om Europa. Et fra Mozart til Netanyahu. Tænk på bomberegnen over Gaza som endeløse musikalske symfonier. Et fra Saddam Hussein til Van Gogh, hvor følelser som en misforstået kunstner. Et fra Osama bin Laden til Melanie Trump, han inviterede hende ud. Apokalypse, der udspiller sig i et tidsløst rum, er båret af en både poetisk og rablende fabulerende tekst, hvor referencer til verdenshistorien blander sig med religiøse fortællinger og billeder på en verden, der måske er gået under, måske ikke. Samtiden lige nu er så forvirrende i hvad angår katastrofer, så der er jo ligesom sådan, det er jo super nemt at finde inspiration til en apokalypse, bare hvis man ser på vores mediebillede, eller den måde, man dækker breaking news-agtigt ulykker hele tiden i verden. Så tror jeg egentlig for mig, at det sådan historiske arbejdet, vi nok også lidt med, at det tekstuelt sådan skulle flyde lidt ind og ud af hinanden, så man også lige pludselig får sådan nazi-referencer, eller du taler om fascisme, men det kan også godt i mine øjne være, at Rasmus Paludan brænder koraner af på offentlige pladser. Altså sådan, at man møffer en masse ting sammen, men uden at gøre det alt for direkte i deres henvisninger, men bare sådan skriver det ud. Ligesom at det er skrevet ud alle andre steder, eller at du, når du logger på Facebook eller Instagram, er bombarderet med, så er det Gaza, så er det Iran, så er det blablabla. Jeg har en løsning på problemet. Hold kæft, når jeg fejler! Du kommer ikke herfra! Hør du, hvad jeg siger? Du kommer ikke herfra! Som nævnt, så er Apokalypse den tredje forestilling i en trilogi, der startede med krise, hvor man mødte tre personer, der havde overlevet en menneskeskabt miljøkatastrofe. Mit navn er Ponytail Spears. Jeg synes selvfølgelig, det er uetisk at indføre kannibalisme. Du er meget sød, hende der. Oh my god. Hestetårn.
I det andet afsnit af Undergangen blev publikum taget med ind i et ganske andet univers, hvor det var et genkendeligt amerikansk popkulturmiljø, der forårsagde en kommende katastrofe. Det er ikke som dengang, hvor et barn kunne være en evighed om at spise en lille skive brød med tandsmør. Det er heller ikke som dengang, hvor man brugte ordet evighed om noget, der bare varede et øjeblik og derefter forsvandt. Den ene sagde ting som... Så længe vi ikke mister håb. Og så er vi i apokalypse, der på oprindelig græsk betyder åbenbaring eller afsløring. Et sted, hvor verden måske er gået under. Det stod meget klart for os meget tidligt, at vi ville ikke lave en ligesom løftet pegefinger. Altså, vi ville ikke pege på det, der var direkte i tiden. Vi ville ikke lave en forestilling. Nu nævnte du Rasmus Paludan. Mm. Det er jo oplagt at tale om. Mm. Men vi ville ikke tale direkte om Rasmus Paludan. Vi ville ikke tale direkte om den globale opvarmning, vi står i nu. Vi ville ikke tale direkte om de ligesom, billeder, vi står i. Fordi vi var mere interesseret i, oplever jeg, at tale om det her som et eksistentielt vilkår for et menneske at bevæge sig hen mod en slutning. Og derfor så har vi forsøgt at lave en forestilling, som også ligesom går ind og ud af det her meget nære, som man kan mærke på sin egen krop, og det her meget store ligesom verdensbillede. Fordi det synes jeg også nogle gange er det, der kan gøre det svært for mig at være i verden, det er det der med at skulle finde en plads midt i alle de her sindssyge ting, der sker i verden. Da alle troede, det var umuligt, blev det umulige muligt. De to mennesker havde skabt et tredje menneske, det voksede ind i et af dem. Det ene menneske ventede et barn, deres barn. Og det voksede. Og det voksede. Og de sagde ting som... Tilgiv mig! Det var ikke meningen, jeg ville ikke. Ikke på den måde. Det var bare... Apokalypse kan opleves i levende live hos Teller Momentum Odense til og med den 26. februar. Det, jeg har brugt der de sidste mange måneder på Momentum på, det er simpelthen at forlige mig selv med, og det kan lyde rigtig stort, men forlige mig med, at jeg skal dø. Ja. Og forlige mig med, at alle dem, jeg kender, de skal dø, og forlige mig med, at det kan være, at verden går under. Og jeg tror egentlig, at i stedet for ligesom at blive mere og mere bange for det, så synes jeg, at det, denne her forestilling ligesom er ude efter, er at sige, ja, det er tilfældet. Og så skal vi sørge for at holde lidt mere om hinanden, mens vi er. Tomorrow may never come.